Seabreeze 2.0 er et knæled, man kan putte på en KAFO, en knæankelfodertose, som er med til at give brugeren stabilitet både i sving- og standfasen, og dermed give bruger en meget større sikkerhed end de traditionelle led, man har brugt til KAFO'er. Det nye ved Seabreeze 2.0 er, at den er mindre, og den vejer mindre, og det vil sige, at du kan for det første have den under tøjet, og brugeren bliver ikke træt, når vægten er reduceret. Og så er der kommet en app til den også, som man kan skifte imellem modes, så det giver en større brugervenlighed til brugeren. Seabreeze 2.0 kan bruges af borgere med en inkomplet lammelse efter traume for eksempel, som er tilfældet med vores bruger Magnus, som lige har fået udleveret sit Seabreeze 2.0, som efter et traume er blevet lam i sit højre ben. Og det er jo den ene diagnose. Den anden diagnose kan være postpolio patienter. Og så i virkeligheden faktisk borgere, som har KAFO'er nu. Men der er så visse forudsætninger, der gør sig gældende for, at man ligesom kan bruge det her nye produkt fra Ottobock. Seabreeze giver for mig en mere aktiv hverdag, hvor min kørestol ikke længere er min prioritet, men hvor at Seabreeze ligesom træder i, ja, i stedet for kørestolen. Det vil også sige, at jeg kan være mere aktiv i mine sociale sammenkomster. For eksempel hvis man er på en café i København, og der lige er 2-3 trin op til caféen, så kan jeg i stedet for at manøvrere rundt i en kørestol, så jeg bare træder stille og roligt op ad trapperne. Hvilket også vil sige, at jeg har mere overskud til mine venner, og ja, og er mere aktiv af mine sociale sammenkomster. Der er mange fordele ved den nye Seabreeze 2.0. Blandt andet trappegang, hvor den yder modstand, når man går ned ad trapper, og man kan gå i terræn, hvor den yder rigtig stor sikkerhed til brugeren. Der er en sædefunktion i den, som hjælper borger, når han vedkommende sætter sig ned og yder modstand. Og så er der forskellige modes, som borgeren kan skifte imellem på appen. Blandt andet en cykelfunktion, som gør det muligt at cykle. Og alle de her ting, de er samlet med til at give borgere en selvstændighed, som kan gøre kørestolen til et tilvalg og ikke en nødvendighed. Jeg drømmer om på lang sigt i forhold til Seabreeze'en, at jeg skal kunne gå selvstændigt, som jeg også nævnte før, at jeg ikke skal bruge min kørestol på samme måde mere. At det bliver en mere, jeg ved ikke, om man kan kalde aktiv hverdag, men i hvert fald uden kørestol. Så det vil sige, at jeg også kan komme ud og gå i skoven, og jeg kan komme ud og gå på, ja, lidt ujævnt terræn.